Thrones episode 75 eller 6 eller 7 milliarder af Cassiopeia UFC'et. Ja, det har lige vundet. Ja, ja, som vi sikkert ved, i sidste episode, så lykkedes det os at finde op, og nu har vi stået i den her stenhytte i stort set en hel episode. Og i mellemtiden har vi simpelthen vundet, så tak fordi jeg... Nej, selvfølgelig har vi ikke det. Vi vandt med Default. Default. Ja, vi skal jeg egentlig ikke prøve at tage de her zombier? Jo, på okay. Et øjeblik. Ud eller... Der er en creeper. Det bliver bare hernede. Jeg har en idé. Okay. Der er vand her, dig. Det er heller ikke helt dagen, det kan du se. Jamen, kan vi... Og lol, er det kun mig, der ikke har mistet liv længere? Hvem er de der mini-zombier? Ja! Der ikke... Nej, nu er jeg friendly panda guy. Nej, det kan jeg ikke. Ja, men det kan jeg ikke. Panda guy er ikke mere. Sådan en grip. GG. Skal jeg prøve at hoppe ud i vandet? Så nej, ekstremt hurtigt. Prøv at vandet. Pas på, de falder måske ned. Jeg er ikke henover os, det er i vandet. Er det? Kan du se dem? Altså, jeg kan ikke se, at den zombie skal komme op på loftet. Nej. Skal jeg prøve at hoppe ud så? Ja. Hvad med creeperen? Der er en blokken over dig, og så går du op og kigger, og så skynder du dig ned, hvis det er. Er der noget? Jeg kan ikke se noget. Jeg blokker lige ud af her. Ja, heller ikke for meget ud. De kan ikke komme op på taget. Jo, det kan de godt. Det kan de så ikke nu. De kan ikke komme op på taget nu. Nej, men... kan vi slet ikke se dem? Nej, jo, jeg har set den ene. Jeg nakker den lige. Okay, godt. Hvis jeg kan. Skal vi ikke bevæge os i dag? Kom lidt væk herfra. Okay, jeg har nakket den ene. Drenge, vi skal mod nord eller øst i dag. Okay. Lad os tage vores ting med igen. I rykker, drengene. Ja, øjeblik, jeg skal lige have vores crafting table eller vores sword channel med. Er I med, vi rykker nord eller øst? Jeg tænker, vi rykker nord på. Var der ikke to? Jo, det var der tidligere. Hvad skal vi? Skal vi rykke den nord? Den ene måske frem. Vi skal igennem den forrest her, om vi ved det eller ej. Det er ikke godt. Jamen, vi er stuck herude. Har I taget tingene med? Jeg har taget tingene i hvert fald. Godt. Er I med? Ja. Okay, vi skal protect. Burde jeg løbe forrest, i og med at jeg har... Den der cave... Ellers så skulle Grip løbe forrest. Ja, ja, Grip, du løber forrest. Okay, jeg kan se et skelet ud af min øjenkrog. Hvor? Hvad for en vej? Over i skoven, hvor der var vist et skelet. Vent, kommer vi ikke tilbage nu, hvor vi startede? Nej, vi går nord. Jeg kan se skelettet. Ja, det er det skelet derinde. Ja, vent. Ja, kan du nakke det? Nej, okay, det kan jeg, når jeg kommer. Det kan jeg, hvis jeg lige kommer herover. Hvis jeg lige kommer herover, så kan jeg... Det er det. Jo, har I gidset mig? Godt. Jeg har taget den. Godt. Jeg er ekspert i at dræbe de der lorte bitter. Jeg tror det er den der birds forest. Vi startede faktisk lidt over det birds forest derovre. Det er bare, at vi skal den her vej her nu. Vi kan ikke, ellers er død. Er du med, Grip? Ja, hvor Grip egentlig henne? Grip! Han kan ikke høre os, vi er for langt væk. Grip? Grip? Nå, han er her. Er han med? Ja, han er med. Han er her. Du bliver lidt dødt. Der er cobblestone her. Ja, Gribsen er død. Det er tekniske problemer igen. Skal du... Jeg tror Benjamin, der har været her. Jeg snakker lige skrive det. Bare skriv det. Ja, god idé. Jeg hjælper på anus. Hey, du skal ikke for langt væk. Du skal ikke for langt væk for Grip. Nej, ham skal vi have med. User left your channel. Ja, der røg han også ud af. User joined your channel. Det gik hurtigt. Hej, Grip. Jeg tror ikke, han kan høre sig nu. User disconnected from your channel. Okay, jeg smutter lige og ser, hvad der sker. Du passer lige på mig. Ja. Jeg rører mig lige over og ser, hvad der sker herovre. Jeg ved ikke lige, hvad der er. Okay, jeg kan i hvert fald se, der er der nogen, der har livet her. Aha. Hvorfor er det Josh, han er, eller Fosse, han joined your channel. Er I med nu? Ja, Grip, det er du. Finally. Nu kan vi høre dig. Bang, jeg tror altså ikke, jeg kan ikke optage dem, jeg crasher hele tiden. Så lad være med at optage det. Så, okay, det er helt fint. Så må du bare sige, at, eller må du bare klippe det, du har, og så må du lade resten være. Vi har ventet på dig, jeg er lige her. Ja, jeg er her.
Ja. Okay, lad os gå videre. Selv er en champion. Det kunne være rimelig fedt at wrecke nogle af de andre. Men på den anden side, så er det også rimelig godt at sådan holde os tilbage. På den anden side, så tror jeg, vi skal have flere golden apples. Jeg kan så se oak træ over. Jamen altså, vi har jo kun 4 guld. Nej, har du også guld? Nej, jeg har ikke mere guld. Nej, så har vi jo ikke noget. Jeg har ikke mere guld til at lave golden apples, så det kan vi ikke. Oh my god, det skal vi helst have, vel? Er I med, dreng? Ja, jeg er med. Er du også med grip? Nej, vent, jeg er med grip. Nej, ja, okay, grip han er efter dig. Yes, jeg er med. Okay, jeg ved, der har været nogen her, fordi der var noget cobblestone. Ja, det så jeg også. Det var også herovre, jeg så Benjamin. Jeg så også op i træet, der var noget. Og de er nok løbet den modsatte vej. De er selvfølgelig løbet den modsatte vej også. Jeg kan se en cave i hvert fald. Der er de nok bedre, måske. Skal nok også være forberedt på, at de har bue og pile. Åh, ja. Ja, de har ikke skid. De ender nok med at dø lige om lidt. Okay, hvad er tiden? Den er helt... Der er altså masser af cave her, der er ude for os. Nu tror jeg, der er i hvert fald ikke torches af dem. Okay. Det kan være, at de har fjernet dem sådan yderst. Der er i hvert fald ikke noget derinde. Jeg er med jer, drenge. Vi går bare videre. Ja. Hvad er hvor? Nå, der er I. Ja. Nå, I dernede. Skal vi op på det her bjerg egentlig? Lidt prøve at... Ja, det kan vi vel lige så godt. Så lige scout der op og se lidt. Pas på med fall damage. Ja, det er derfor, jeg har stillet. Vil I gerne op på bjerget? Ja, det tænker vi skal. Okay. Vi skal bare holde øje med de andre, hvis der er nogen nu. Ja. Altså det mest episke, man også kunne gøre, det var at bygge sig en base eller sådan et eller andet hul af bedrock helt vildt højt over, og så bare blive der. Bedrock? Nej, ja, altså, det vil jeg gøre. Hallo. Ja, så kunne jeg være med i USA igen, uden at miste liv. Du har... Der er mørkt herinde, hvilket betyder mobs. Der er en enkelt spider. Ja. Det kunne godt være, det ville være det værd. Ja, så kan vi få en bue. Jeg tager... Nej, der er to spiders. Der er to, ja. Okay, eller... Jeg tager den anden. Jeg har string. Der har helt sikkert været nogen her. Der er altid mig ind i nogle ting. Okay, eller jeg har to string. Hvad med jer? Vi har også to string. Jeg har en. Klub, stå stille her. Og jeg har 4 guldringe, hvis der er nogen af jer, der har 4 guld. Nå, men jeg havde jo også 4 guld. Jeg spurgte ellers. Okay, eller har... Så kan vi lave et enchant. Hva? Hey, bag dig. Judex, bag dig. Ja, jeg har den. Fuck. Jeg har den. Sådan der. Grip. Her, du får lige det der. Hvad fik jeg? 4 guld. Nå. Okay, dreng. I kan slå som buen. Min mus er for 360 til, jeg kan... Jeg kan ikke live. Jeg er elendig smule pil på grund af... Jeg er som spiller jeg har faktisk også 3 pile. Jeg har 2 pile. Og jeg har 11-4, så vi skal bare finde noget gravel. Så har du good to go. Der er gravel her, faktisk. Der er gravel i tonsvis lige herovre. Og drenge, der er skelet hen i mørket også. Eller drenge, kom herover. Skal jeg flæk? Nej, vi løber væk fra skelet. Kom, vi ser døde. GG. Why did he swim in lava? Det betyder, at Mathias Danmark er alene tilbage. Ej, det kan han godt. Han er sådan rimelig pro. Han har halvandet liv. Han kan sagtens. Mathias Danmark, han er ret så god til der PvP. Han er ikke sådan en, man bare lige pludselig... Nå, ja, det har du jo prøvet. Han er rimelig overrasket, at han går i PvP. Du skal huske, du er den, der har flest liv. Ja. Du har nemlig ikke mistet det. Jamen, jeg spiller også alt for forsigtigt. Det er også bedre at spille fucking forsigtigt, end slet ikke at spille. Nej, men altså... Ja, det er, hvis jeg skal være, så synes jeg kraftedeme også, I løber lidt for hurtigt rundt i de der caves, jeg kan slet ikke følge med. Så jeg blev bare sådan lidt tilbage nogle gange og bygget hus. Mangler vi et æble til at lave et til? 100 p, vi mangler så også bare guld. Mangler vi guld? Nej, vi har 8 guld. Vi har 8 guld, men vi mangler et æble til det, ikke? Ja, det er jo æbler under alle omstændigheder, bare god. Ja, jeg prøver. Så lige at finde et æble, så. Okay, vi skal også forstå, at det bliver nat om ikke så lang tid, drenge. Der er pumpkins. Hvad er der derovre? Vi kan faktisk ikke bruge pumpkins ned og ned og tage dem på hovedet, når vi skal dræbe nogen, for at se skræmme nogen. Det kunne selvfølgelig også være sjovt. Prøv lige at overveje at se vand med pumpkins på hovedet. Det kunne fucking være episk, man. Det kunne være så badass. Badass må få. Det her. Jeg ved, der er en village et sted, men det er fordi, den er lige oppe af start. Ja. Når jeg fløjet rundt og lavede, eller men bare lige den, der ser med, han ved det ikke alligevel, fordi det løber altså ned. Jeg ved ikke, hvor eller jeg kan ikke huske koordinaterne på startområdet, men jeg ved bare, at der er en village i ørkenen lige ved siden af, fordi jeg har set, mens jeg har gået rundt og bygget sportområdet her. Ja, vi skal nok bare lige afklare det for dem, at du ikke har været rundt og kigget på hele mappet før. Go, peak! Jeg kan sige, at det er mig, Kasper og Mathias, vi har fløjet rundt for at load hele mappet. Okay. Vi kan ikke huske, hvor ting er. Glenn. Okay, bare lige sådan til, jeg ser... Judex! Ja, hvad? Flint.
Der er ikke lige nok, men der er noget. Udex. Udex. Bedste rasler har disse. Hvad? Mange vi skal til at cave os inde, så vi bare bygge en hot igen, eller hvad? Altså, der er lang tid til det bliver... Okay, jeg har 41 pile. Nice. Nok. Mig er lige noget cobblestone, så bygger vi lige en lille hytte igen. Nej, vi skal ikke bygge hytter. Skal vi ikke? Det er for nemmere at se, bare staircase ned. Det gik da så godt lige før. Jamen, altså... Og der er lag lige nu. Der er lidt serverlag, men altså, de opgår, hvor vi er, hvis man bygger hus. Det er bedre at lade være. Og så, hvad var det nu? Nå ja, Jens? Ja? Har du forstand på computer egentlig? Nogenlunde. For det kan egentlig også godt være senere, at jeg måske sender dig en liste med nogle computerdele, så skal du sige, om det er en... Du tror, det kan blive en god computer? Det tror jeg, Anders er bedre til de computerdele. Det er ikke sådan, folk som går til. Ah, okay, så. Så kan det godt være, at jeg sender dem til Anders. Fix ting på de computer. Skriv til Anders, om det er han god til. Ja. Fordi at, hvis jeg ikke engang kommer til USA længere, så er det på tide, du. Ja. Det er faktisk lidt mærkeligt. Jeg kører med 60 FPS smooth lige nu. Jeg forstår faktisk ikke, hvad problemet var. Border fraps eller hvad? Ja. Det tager jo også sindssygt hårdt på dit kort. Jamen det plejer jo aldrig at være, det har aldrig været et problem før. Altså mit problem lige nu med min FPS, det er egentlig bare, at jeg skal opdatere Java. Og jeg har også 200 GB tilbage på min computer. Jeg på OBS, det højeste er det kort, selvfølgelig. Det er måske 2 GB eller sådan noget. Jeg skruer lige op for mine render settings, fordi at jeg står egentlig bare sådan og holder øje med, okay, drenge, der kommer nogen. Okay, drenge, vi skal altså kæve os ned nu, for det begynder at blive nok nu. Ja. Ja. Altså drenge, jeg kører med 200 frames per second på en 3-4 år gammel bærbar. Okay, det er rimelig. Det er okay. Jeg har gravet os ned, men. Ja. Hello me, please. Oh, I see. Oh, jeg kan høre mennesker. Det er ikke så heldigt. Huh? Hey. Der kom lige nogle mennesker gående forbi der. Okay. Så, drenge, er I med? Jeg holder egentlig bare øje med, om der kommer players, lige indtil det bliver sådan nat. Ikke bare follow, jeg har krævet mig ned under jorden. Okay, jeg lægger ret meget lige nu. Nå, jamen jeg kommer med. Der er garanteret nogen, der er gået i nether, tror jeg. Vi bliver altså nødt til at have et æble, inden vi går under jorden. Jamen, vi har æbler, har vi ikke? Jamen, vi har ikke et eneste. Tror jeg. Hvad er det, Judix, har du ikke nogen æbler? Nej, jeg fik ikke noget æble. Grip, har du ikke nogen? Der er ingen, der har noget, tror jeg. Grip, oh nej. Det er too late. Grip. Er det? Der kommer en rød spiller under jorden. De er dernede, nede i plains. Der løber to røde. Oh, de har buer. Sneak. De har buer. Ned og sni. Sneak. Ned i grotten. Det er ikke godt, det her. Grip, han kan ikke høre os, tror jeg. Yes, vi dør nu, tror du ikke det? Kom ned. Jeg står nede i grotten. Fuck. We can do this. Men jeg nakker den her. Ja, eller blok det til. Har vi ikke noget andesight? Jeg har noget andesight. Jeg har granite. Jeg har andesight. Nej. Grip. No. Jeg har andesight i massevis. Hvad var det? Du har rødt team. Åh, fuck, prøv at se deres liv. Oh god. Åh, de har så skændigt taget et guldæble. Ja. Okay, grip. Han kan ikke høre os, tror jeg. Crouchet de også. Okay, det gør de garanteret. De er garanteret lige henover os og graver ned eller sådan noget, tror du ikke det? Jo. Skal vi længere ned? Ja, grip siger vi. Jeg tror også, grip gør, at han går ned. Jeg kan høre en spider. Ja. Ja, der er spider hernede. Grip, han holder øje. Han har også laverspand. Åh, det er godt, det der grip. Kan du ikke lige se, om du kan bruge skorstræk til, eller hans navn, og så bare lige skrive grip af din mic. Jamen, problemet er, så holder jeg op med at crouch, lige sådan her, jeg begynder at skrive jo. Jeg prøver så, okay? Ja, skynd dig. Hvad skrev du? Jeg skrev bare din mic, spørgsmålstegn. Han nikker ja. Grøn op og hold øje. Rødt hold. Det er mission. Mission tager skade. Det er mission tager meget skade.
Jeg tror, det er en cave spider. Tror du, de røde de har set os? Jo, de røde har sikkert set os, men de kan ikke finde os nu. De kan ikke finde os nu. Åh, det er mission. Den her er gået til rødt hold. Hvordan skal det være? Det er genialt, det der. Hvem var det, der var dernede? Det var i hvert fald Benjamin. Jeg kan ikke huske, om det var Kasp eller om jeg det tror, var Per. Jeg tror, de alle sammen var. Jeg synes, jeg kunne se tre navne. Kasp, Per. Jeg kunne se tre navne, jeg tror, de alle sammen var der. Jamen, jeg kunne kun se to. Jeg prøver lige at skrive til en. Åh, der var en. Nej, der var bare... Det var Grip. Ja, det var Grip. Green Team sucks. User disconnected from your channel. Okay, Jeg prøver bare at gå længere ned, okay? User joined your channel. Ja, nu kan vi høre det. Jeg vil fucking ikke lide TeamSpeak, jeg kan ikke. Det kan jeg heller ikke altid. Hvad sker? Nej, altså det sker aldrig på Skype, det her, mand. Nej, men det er bare nemmere at administrere på TeamSpeak, du ved. Ja, med internettet og sådan noget. Ja, når der er så mange. Der hvad sker der? Hvad hedder det? Det er mig. Skynd dig ind igen. Ja, jeg er på vej. Der kan sætte dig i game mode 1 på grund af de andre der. Eller game mode 0 på grund af de andre der. Jeg kan altså op og holde øje med indgangen. Nej, du er ikke game mode 2, er du ikke? Altså, jeg kan i hvert fald se, at jeg har liv og hunger, så jeg ved ikke... Jamen, det har du også i game mode 2. Nå. Jeg kan bare ikke smadre ting i game mode 2. Jeg tror, vi skal lade være med at gå op, fordi det kan stå lige om på at sneak, jo. Jamen altså, hvorfor er det, de egentlig ikke går efter os? Måske. Det ved jeg ikke. Fordi at de kan se dig. Nå, alle drenge, bare lige sådan ved det, gør. Hvis min mic den muter igen, så husk, at jeg kan godt høre, hvad I siger. Ja. Ja, det var også derfor, jeg bare skrev din mic til dig nede i... Eller ja. Derfor, jeg skrev til dig. Og det er fordi, I sagde bare flere gange, at jeg ikke kunne høre jer. Ja, men du sagde mig ikke noget, når vi spurgte til dig. Ja. Jeg ved ikke, hvorfor er det min mic, den... Åh, nej. Det er slækker. Så skriver alle også ned i chatten. Okay, velkommen tilbage. Vi havde lidt hurtigt. Vi havde lidt mindre TS problem. Ja. Det var faktisk kæmpe stort. Det lød pisseskægt. Jeg synes faktisk tit vores TS den gør det. Ja, det gør den også. Men jeg tror den har kørt for lang tid. Den har ikke gjort det i et par dage nu. Det er rigtigt. Måske burde man lave sådan en genstarter på den. Ja, men det tror jeg også Per var inde og gør. Altså sådan... Ja, det var rigtigt. Alting det forsvandt et øjeblik, og så var det... Ja, netop. Vi blev alle sammen kigget, og så blev vi connected igen. Ret hurtigt. Okay. Så, drenge, hvad skal vi? Skal vi bare opad, eller...? Jamen, skal vi ikke næsten gå op? Er det dag? Jeg har ikke... Det ved jeg ikke. Tror I, de står og venter på os? Ej, det er jo ikke dag, for vi gik ned, hvor det var nat, og vi har ikke været nede særlig længe, og tiden har været i stå. Så det er stadig nat. Tror jeg. Ja, jeg stoppede jo tiden, for at... Ja, så jeg er ret sikker på, at det stadigvæk er nat. Ja. Så det skal kan vi lige tjekke, at de står udenfor et sted i sikkerhed og bare croucher hele tiden. Jeg synes, vi burde have set det, når... Skal jeg gå op og kigge? Ja, så hvis du har lyst. Bare lige mig en blok deroppe. Benjamin har mistet lige hernede på halv liv. Prøv at se dem! De kæmper, sgu, de kæmper. Slice og... GG og Slice. Kasper død. Nej, jeg har den, ja. Ja. Jasper stod, okay, liv. GGG. Som sagt, du skriver alting tre gange, Jens. Pink er ude. Kom ud. Pink er ude. Was shot by... Okay, nu går vi op og flækker dem. Så vil vi have set det. Prøv lige at overveje dem. Vi går op og flækker dem, hvis de er lige nærheden. Jeg tror ikke caps lock. Jeg tror altså, de er lige nærheden. Åh, jeg skal passe på. Kan vi ikke komme op her? Pas på. Jo, du kan godt komme op. Pas på, der er nat. Nå, ja. Jeg kan høre et skelet. Jeg kan også høre et skelet. Den er ikke god. Det var fandme tæt på, at de tog mig. Drenge? Ja? Jeg er ikke muted, vel? Nej, vi kan godt høre. Okay, drenge, hørte lige for 2 sekunder siden, hvor jeg sagde, at det stadig ikke var nat? Ja. Netop, jeg sagde det til ham. Det er en stadig. Du bare lige være sikker. Ja, vi hørte det godt. Men det er bare sådan, hold, nat. Vi er, hvad hedder det, hvor mange er der tilbage? Der er 1, 2, 3, 4, altså, der 5, er kun 6, 2 fulde hold tilbage. 10, okay, rødt hold, det er altså ikke en trussel mere. Nej, det er fordi han healer. Per, han healer. Rødt hold er altså ikke en trussel mere, tror jeg. Nej, jeg tror ikke, rødt hold er en trussel. Det eneste hold, der er en trussel, det er det gule. Ja. De andre hold, de er vi rimelig om. Vi er altså også rimelig... Jeg tror på, at vi kan gøre det, drenge. Det tror jeg virkelig også. Drenge, jeg synes stadig godt, I kan crouch. Okay, sorry. Min fejl. Jeg tror på, vi kan gøre det, drenge. Det her er faktisk mega fun. Ja. Lige præcis, har I sortet jeres inventory, som I gerne vil have den? Har I ting på jeres hotbar, som I gerne vil? Nej, jeg plejer ikke at sortere min hotbar. Jamen, jeg har sorteret sådan altså, nogenlunde. For eksempel, har du bloksen, du kan blokke dig væk? Har du tools til at komme væk? Jeg har en stack cobblestone, og jeg har... Så er der gået 100 minutter. Ja, vi ses i næste. Nogenlunde.